Jamen, tak for muligheden for at præsentere Arter.dk og fortælle om, hvordan det her fantastiske portal kan bruges i tangnetværket til at finde, hvor der er fundet hvilke tang og hvornår, og så også for at udbrede kendskabet til tang og forskningen ved at indlægge vores fund i portalen Arter, sådan at det er dels let at finde for os selv, og vi får vores eget bibliotek, men også at alle, der interesserer sig for tang, også kan finde vores fund og være med til at bestemme dem. Arter er den fælles nationale portal, som har dels en hjemmeside, Arter.dk, og så også en app, der kan installeres på mobiltelefon, der hedder Arter Indberetning. For alle naturinteresserede, for at vi kan få vide om vores ca. 60.000 arter af dyr, planter og svampe, og herunder ca. 420 arter af tang og alger, der findes i Danmark. Og det der dem der organisationen bag Arter.dk, det er Miljøstyrelsen, Statens Naturhistoriske Museum, Naturhistorisk Museum Aarhus og Danbif. Det er de store fonde, Aage V. Jensen og fonden, og Naturfonden og 15. juni-fonden, samt Miljøstyrelsen, Dansk Stat, det står finansieringen af den. Og historien af det er, at tidligere så har jo mange forskellige grønne organisationer, hver universitet, Miljøstyrelsen osv. haft deres egne, og til dels stadigvæk deres egne databaser og portaler og hjemmesider, hvor man kan finde arter og indberette på. Og de har så alle sammen søgt de her store fonde om at få penge til udvikling af det, men fondene satte så foden i jorden og sagde nej, vi skal gå den samme vej, som svenskerne gjorde for 10-15 år siden med Artsportalen, og have en samlet national database, hvor vi kan registrere og dele og finde viden om biodiversiteten i landet. Og det der så, der ligger bag Arter.dk i dag, som jeg vil sige er blevet en succes med nu næsten 24.000 medlemmer og aktive brugere, og der er nu over 60.000 arter, der er registreret, og vi er oppe på nu 40 datasæt fra Danmarks Naturhistoriske Organisationer, som er lagt ind i og indgår i Arter.dk. Så det vil sige, hvis man er interesseret og lægger op på DOF-basen, så de fund, der kommer på DOF-basen, de bliver automatisk også overført til Arter.dk, og lige sådan svampeatlas og insektatlas osv. Men det er så ikke nødvendigt, at man gør noget tilsvarende for tang, for vi kan jo bare gå ind og bruge Arter.dk, som den er. Og det er det, jeg så vil vise lidt nærmere om nu, og jeg kan også lige sige, at lige nu er man rundet i alt 40 millioner fund, der ligger registreret på Arter.dk. Og det er jo ret fantastisk, fordi med feltappen Arter.dk, når man har den i lommen, så kan man gå ud og så søge i hele det datasæt ved at sige, hvad er det fundet inden for 100 meter eller 500 meter fra, hvor jeg står inden for de sidste 3 dage, 7 dage, måned, år, seneste 10 år. Og så kan man se det med præcision på et prik på et kort, eller en artsliste eller en fundliste. Og det er det, jeg sådan vil lige tage en lille vandring rundt i. Sådan ser hjemmesiden ud. Når man er oprettet som bruger og kommer ind, så har man sådan sit overblik. Dels man kan så se sin egen scoreliste herover. Man kan se seneste kommentarer, der er kommet ind til ens fund. Så hvis der er nogen, der har spørgsmål til ens fund, eller et kommentar til en ændring af fundet, eller også nogen, som har decideret ved et eller andet artsforslag ind, og så kan man også se alle herunder, også alle de seneste fund, man har fået valideret. Fordi det er sådan, at når man lægger et fund ind på arter, så er den kunstige billedgenkendelse der med til at give et artsforslag. Man kan også selv give et forslag, eller også kan man skrive, at man ikke ved, hvad det er. Og så efterhånden, som der er nogen, der har trænet og kundskab til det, har været inde over, så samler man op til, at fundet i alt er valideret, når der har 10 point.
Og det er sådan, alt efter hvor stor viden og erfaring man har demonstreret, man har inden for en art, så har man jo flere point, når man går ind og validerer. Men det, der så er interessant for os, så det er jo så at gå ind og se under fund. Det her er så simpelt, der kan man simpelthen gå ind og søge på en bestemt art. For eksempel, hvis man er interesseret i at se søl, så kan man bare skrive søl, og så får man så et kort, hvor der er fundet søl. Og det er så nu for altid, man kan også bare sige inden for det seneste år. Og så kommer der så er man kun 2 fund, der er registreret. Man kan også gå ind og sige, at man er interesseret i makroalger i alt. Går jeg lige tilbage igen, undskyld. Marine makroalger. Så har vi så hele kortet her, og så vil jeg sige, at vi er så interesseret i at se, hvad der er fundet inden for de seneste 30 dage. Og der kan jeg så se, at der er noget heroppe omkring, den er i hvert fald forkert placering, men det er i hvert fald nok Hundested Havn, at der fundet det der. Men sådan kan man gå ind og søge, og det kan også søge på specifikke arter, man vil ind og se, hvis man er interesseret i for eksempel, hvor det er fundet sukkertang. Og så inden for de sidste 3 måneder, der kan man så se, der er der 3 steder, den er kommet op. Og de skulle så komme som prikker på kortet. Yes. 6 fund. Og det nærmeste her, det er så Sjælland, det er hernede. Og så kan man se, det er en Kirsten Lykke Hansen, der har fundet den 18. i 2.24. Og så se det billede, hun har taget af. Så på den måde kan man søge rundt i det. Vi har så også gjort det nemmere, og det ligger så også på Tangnevældets hjemmeside. Der har vi nogle fællesskaber, og der kan man så gå ind og sige, søg bare på tang. Så har vi så et filter, der er lagt ind i over Tangnetværket i forvejen, som siger alle fund af marine makroalger, der er fundet i Danmark, og som er godkendt, som er blevet valideret at sige, de er korrekte. Og der er der så i alt næsten 62.000 fund fordelt på 386 arter. Og så kan man gå ind og så udforske fundlisten og se nærmere på den. Der findes også en anden udsøgning. Igen. Det er så alle fund, som er lagt ind, som uanset om de er godkendt eller ikke godkendt endnu. Og det er der så selvfølgelig nogen flere. Og det kan man så gå ind og se her, og så sige, hvad er det så inden for eksempel for de sidste 30 dage, der er lagt ind her. Man kan også kombinere det med at sige, hvem har lagt noget ind. Og der kan jeg så sige for eksempel, det er ret interessant at se, hvad er det seneste, at Ruth Nielsen har været inde og lægge ind. Og det kan vi se, der har hun så 11 fund herfra. Og det kan vi så gå ind og se, dels som en prik på kortet, man kan også se det som en artsliste, hvad der for nogle hun har fundet. Og det kan vi så se, at hun har for eksempel fundet kødblad. Se hvor det er. Og de fotos, der er taget af dem. Så og man kan også gå ind og se hele galleriet, alle de billeder, hun har fået taget. Det var så en, det var på forekskursion til den tur, det desværre ikke blev. Vi var oppe at tage de her billeder her. Så det er sådan et lidt om, at
hvad der ligger af fundmuligheder, og sortere på det, som altså så både kan sorteres på perioder, personer, på arter og artsgrupper. Så er der artsbogen, og her så igen, man kan gå ind og sige, vælge en artsgruppe, eller, og det kan vi så sige tang for eksempel. Og der ligger der så her, og så kan man sige, hvis man ser en bestemt tang, man er interesseret i at se, for eksempel savtang. Der ligger der en beskrivelse af den. Det gør der desværre ikke endnu, men man kan gå ind og se alle de fund, hvor der er fundet savtang på. Noget af det sidste Ruth arbejdede på, og det havde jeg håbet på, hun kunne have været med i dag og havde vist, det er en guide, som er en sådan easy reader udgave af det her fantastiske værk, Danmarks havalger, og den har Henrik lige forlagt på vores Tangnetværks hjemmeside, og det er også Ruth Nielsens store ønske, det var, at den bliver lagt ind som også i Arter.dk, så den indgår i artsbeskrivelserne der og kan understøtte, når man går ind og søger på tang. Ja, så det håber jeg i hvert fald, at det bliver arbejdet videre med, at hendes guide til Danmarks havalger, at den bliver indarbejdet i artsbogen her i Arter.dk for alger. Så det er artsbogen. Så er det også sådan, at fællesskaberne, det har vi, det kan også søges igennem her, og det er jo det, der vi har igen, det er altså de her to, der er oprettet for tang, så det er godkendte tang og alle godkendte tang. Men ellers kan det være hvilket som helst interesse, det kan ligge herunder. Så det er sådan lige en lynhurtig introduktion til, hvordan man kan udsøge, hvor der er fundet hvilke arter af tang og hvornår. Giver det anledning til nogle spørgsmål? Tak for introduktionen, Erik. Jeg tænker, når man nu går på stranden, og man finder noget tang opskyld, skal man også putte det ind, eller skal det kun være, fordi det kan jo være kommet hvor som helst fra, eller skal man nævne, at det var opskyld? Det skal man nemlig. Ja, fordi det næste, jeg ville gå til, det var at vise, nu har jeg vist, hvordan man kan bruge arter til at finde indberettet fund. Så hvis det ikke er nogen yderligere spørgsmål til det, så vil jeg gå i gang med at vise, hvordan man lægger fund ind. Okay, tak. Så det vil jeg gå i gang med, og det er så den næste knap hernede, nemlig nyt fund. Og det er så simpelt, at nu har jeg lige været ude her i dag og tage nogle fund. Jeg tror, jeg lige vil vise dem på en anden måde først, fordi det er lige nogle gode ord om, og det er i hvert fald noget, det jeg lærte af Ruth, at det var, at når man tager fotos for at lægge dem på Arter.dk, så er det rigtig vigtigt, at man er omhyggelig ved at lægge hele planten ud, sådan der udfoldet og flad, og man kan se hele strukturen, meget gerne med rod eller med hæftet på, så om til at sige sugekopper og så videre, eller hvordan den nu har hæftet på grundlaget. Tang har jo ikke rødder, men har forskellige måder at hæfte sig til grundlaget på. Det har jeg desværre ikke her. Og så en anden ting, som Ruth også fortalte, det er rigtig vigtigt, det er, når man tager billeder, der skal være til at kunne genkende igen, så er det også vigtigt at have et eller andet med til at angive størrelsesorden på det, fordi det er, når man sidder og kigger på et billede, så er det meget svært at se, hvad størrelsesforholdene er det, og det er meget afgørende for at kunne bestemme arten. Så et godt oversigtsbillede er vigtigt at have, og dernæst, det var en anden art, vi kom til, skal jeg gå modsatte vej, så er det også vigtigt at have detaljerne med. Her kan vi se, at den her tang er lige sådan som forgrenet ud, kløfter og har savtænder på siderne, og så er det også vigtigt, at den har en tydelig midterribbe at lægge mærke til. Og så er det også her, at den har så faktisk også lige nu
kan se, at nogle af bladene ser anderledes ud, at der er nogle knopper i. Det er sporadier, tror jeg, det her. Nej, det hedder... Det er i hvert fald deres formeringsorgan. Receptakler hedder det vist. Yes. Så i hvert fald, hvis det er de, så er det også vigtigt at få dem med. Og det er de også her. Man kan se, at der er ingen blære på den her tang her. Bydeblære. Så det er lige sådan nogle gode idéer og fif til, hvordan man tager gode billeder, inden man lægger dem op. Men nu er de her billeder, dem har jeg så her liggende, og så klikker jeg bare ind og siger, det er de her 4, der hører til det her fund her. Og så skulle den langt de fleste tilfælde, så er arter kunstig billedgenkendelse, så er det faktisk blevet rimelig god. Her skyder den bare fuldstændig ved siden af. Men heldigvis, så håber jeg, I kan se og enig med mig i, at det her er savtang, ikke sandt? Jo, den er god, Erik. Ja. Ja, og så skriver jeg bare savtang, og så kan jeg også, hvis man er i tvivl, så kan man også lige se nogle billedeksempler, og jeg kan se, ja, det her er jo fuldstændig man til at se. Det er også en her med til takler også. Så det er det. Så det kan vi sige sikkert. Nu er det desværre noget sket teknik, fordi når man tager billeder med sin mobiltelefon, som jeg har gjort her, eller med et digitalt kamera med GPS i, så kommer GPS-positionen også. Det er sket et eller andet uheld for mig her, så den viser, hvor jeg sidder nu, og ikke hvor den blev taget, men det kan jeg da heldigvis huske, at det er lige præcis ved siden af badebroen her. Jeg er ude at få midt i kontortiden fik jeg våde fødder her. Det var dejligt frisk. Og tidspunktet har den også med for billedet. Så det er bare det. Så indsætter man den ind, og that's it. Og det betyder så, at det her fund til at genfinde på position og så vi kan se på kortet her, og på tidspunkt og på art. Og den har så foreløbig fået 3 point, men den skal så op og have 10 point, for at den er artsvalideret. Og det var Ruth, og så er det Karen og flere andre der, og jeg gør også selv en lille smule, men det er rigtig vigtigt, at det her aktive netværk, der er bag Art.dk, hjælper til med, at vi får valideret hinandens fund. Og det er også lidt derfor, at jeg har lavet den her udsøgning, hvor man kan også se, hvad er der fundet inden for det sidste halve år af fund, som mangler validering. Ja, tak. Så vi kan hjælpe hinanden med at få så godt en præcis baggrundsviden om, hvor vi finder hvilke tang. Og det er som så simpelt er det at lægge op på hjemmesiden. På mobilappen er det endnu nemmere, og jeg tænker, at der ligger der en god vejledning på Tangnettets hjemmeside om, hvordan at man installerer en mobilappen, og så er det i og for sig, man står ude i landskabet, så siger man indsæt fund, tager 5 billeder, og så kommer den med et artsforslag, og hvis man ikke ved, hvad det er, så kan man bare sige udkendt. Og så er der nogen, der hjælper til med, at det bliver valideret. Og så er det jo, når du tager mobiltelefon, så er både position og et tidspunkt for, hvornår det taget bliver registreret i databasen. Og det ligger så dels under sin egen liste, hvor man se egen fund, og det ligger så også på, hvad det er af fund inden for den artsgruppe, det er lagt op. Så det kan jeg bare anbefale. En anden finesse, der er super interessant ved mobilappen, det er, at der er en knap, der ser fund i nærheden, og så kan man se, hvad er det for en artsgruppe, man er interesseret i, er det fugle, planter eller tang, og hvad er der fundet inden for 100 meter, 500 meter, kilometer radius fra, hvor man står inden for den tidshorisont, som man synes er interessant. Og så kommer de fund frem på kortet, lige hvor man står, og så kan man lave sin egen skattejagt, hvor man går ud og se, om man kan genfinde de her ting. Det er lidt svært med fugle, men tang har man i hvert fald en idé om. Jo, det var så en meget vigtig ting, man skal gøre, at det glemte jeg faktisk, at det kan jeg gå ind og gå til rette her, fordi det er også en vigtig ting. Det er, at man også har mulighed for at redigere sin fund, fordi jeg glemte at skrive en meget væsentlig ting. Det er, at det er opskyld. Det er i hvert fald Ruth, det var hendes
klar anbefaling, at det bliver sat på som en kommentar. Man kan også lægge en hel masse metadata ind i øvrigt, og sige, det er et visuelt fund, det var hister her, hvor hyppigheden på det, hvilket substrat, det kan vi ikke sige så meget om her, fordi den er jo opskyldt, men det kan man altså, så, hvis man vil det virkelig være præcis, så kan man tilføje en hel masse yderligere arter, hvis man er interesseret i det, og vil hjælpe, altså jo flere metadata man putter ind, jo bedre og mere værdi har registreringen. Men det her, det tænker jeg i hvert fald, at til registrering af opskyllet tang er det rigeligt. Erik, jeg har lige et spørgsmål, inden du måske vil gå videre væk fra den her. Nu skriver du her, hvad har du fundet? Nu ved vi så, at det var savtang, ikke? Og du siger, at så skal det valideres. Hvad nu, hvis jeg ville lægge et billede op, og jeg ikke vidste, hvad det var for en art? Hvad skal man skrive i det der felt? Er der så en, der siger, jeg ved det ikke, eller... Ja, det kan vi laver et nyt. Det prøver jeg lige. Jeg laver et nyt her, fordi den har en anden tang her, som er gået helt galt i byen for kunstig intelligens. Den kommer og siger, at den her tang, som helt klart er en blæretang, det er uldtottet. Det er det ikke. Så kan man sige, at det er jeg ikke enig i. Så er der en knap, og det kan også godt være, hvis den ikke kommer frem og siger noget, den kan finde det, så har man altid mulighed på at trykke på den knap, der hedder, jeg ved ikke, hvad det er. Og så kan man lige trykke ind, hvor er det, der har man fundet det. Okay, det er smart, fordi så ved man, man ved jo, hvor den er fundet, men andre kan så gå ind og validere, hvad jeg vil sige, men altså kan sige, om det der, det er jo selvfølgelig den der, og så kan andre validere det, og så har man jo alligevel fundet noget, kan man sige, der er værdi for arter.dk. Der er bare andre, der har artsbestemt det, ikke? Ja. Jo, og det er så sådan, at den kunstige intelligens skimmer det også igen og siger, at det her, det er, det er i hvert fald kommet nu, at ganske kort tid, så vil du være helt sikker på, at det her er faktisk tang. Og så er det dem, der er artseksperter på tang. Jeg tror, at de mødes en gang hver 3. måned og kigger igennem. Og det er så særligt de ting, som er spændende eller som ukendte, man så får hjælp til. Og her kan man, den anden mulighed, det er også altid, man kan gå ind og foreslå en, også hvis man finder ved til at bestemme en art, eller her man selv kommer i tanke om, at det her er der vist ikke rigtigt, så kan man bare skrive blæretang, ikke? Det er jo også svaret på Karen Ises spørgsmål. Hvad hvis man er uenig i den bestemmelse, der er vist? Hvordan gør man så? Så er det præcis. Så er det, hvis man sætter validerer, så er det, at det kan lige vise her, hvordan det foregår. Så er det, at man simpelthen går ind og bruger den her knap foreslå en ny art, og så er det den gode stil, det er, at man skriver en begrundelse. Og det oplever jeg, at det er et fantastisk godt miljø på arter.dk, at det er en super tone, og det er sagligt, og man får hjælp. Men der er aldrig nogen, der bliver hængt ud for at komme med noget forkert, men det er dem, der kommer med et navneforslag, de bestræber sig på at komme med en kort, præcis beskrivelse. Jeg kan da lige, og det man gør her med den knap, der hedder bestemmarter, det er, at det er i hvert fald, når jeg sidder, i stedet for at lægge kabale om aftenen eller sådan noget, så træner jeg lige min hjertegymnastik med og skulle sige, jamen nu vil jeg egentlig prøve lige at se, hvad er der af, vi kan prøve at se tang her for eksempel, ikke? Hvad er der tang og alger, der mangler godkendelse? Se, den der, den kender jeg ikke, det kan jeg ikke sige noget om, men den der kan jeg godt se, det er i hvert fald blæretang. Så det trykker jeg bare ja til. Og hvis jeg ikke var enig til det, så foreslår jeg noget andet, og så skrev jeg så en kort kommentar, hvad det er for nogle karakteristika, der gør, at det er det, som jeg foreslår, og ikke det, der var i forvejen. Så det er den gode stil at gøre det på. Det er også popper op ved, eller er det fordi, du er superbruger, at du Nej, ligesom... det er for alle. Det er for alle. At alle kan gå ind og validere. Alle kan gå ind og validere, og alle bliver opfordret til det. Ja, super. Og det er så sådan, at det er selvfølgelig lidt konkurrence i det her også, og så der er, at jo flere fund af en bestemt art, man validerer korrekt, jo flere point får man. Så når jeg selv lægger et fund op,
som jeg tilstrækkeligt 32 eller 40 gange har lagt op og valideret korrekt, jamen så får jeg 5 point. Og så hvis der bare er en anden, der har også har 5 point, jamen så er den hjemme. Plus, så er der også sådan en mulighed for, at man kan også lægge noget automatik ind. Det er noget i hvert fald det, som jeg sidder i den arbejdsgruppe under Botanisk Forening, som giver input til udvikling af arter for karplanter, og der har vi fået godkendt et ønske om, at det ved næste version, så bliver det også sådan, at den automatiske validering, som vi i hvert fald på karplanter synes er så god nu, at den kan begynde at give point også. Men selvfølgelig skal der mennesker ind over og godkende. Og så er det også sådan, at vi har sagt, at vi har grupperet karplanter i 3 niveauer. Dem, der er meget let genkendelige, som for eksempel Bellis, at hvis der er en finder lægger et fund af 1000 fryd op med et godt billede, sådan at den kunstige intelligens kan foreslå, at det er 1000 fryd, så får man 3 point oveni med det samme. Og samtidig vidste også, at det er på et tidspunkt, hvor arten er kendt i blomstring og kendt for, og den også er kendt for området, så får man yderligere point også. Så det er sådan lidt fra artsgruppe til artsgruppe, at man som grøn forening kan gå ind og påvirke det, så at man finder den rigtige balance imellem, at man får en sikker og kvalitets validering, så man kan stå inde over for, at det her er validt. Og det tror jeg i hvert fald, at det er alle miljøorganisationer og myndigheder, de siger, at arters valideringsmetode er den mest sikre og bedste, der findes. Den er bedre end Miljøstyrelsens egen. Og så er der også nogle frivillige brugere synes, at det er lidt tungt at skal vente på, at man får sin fund valideret. Men det er i klar bæring. Altså for eksempel fugle bliver valideret inden for 3 timer i dag. Og 80% af alle karplanter er valideret inden for 3 måneder. Så det er også noget, som du er taknemmelig ikke så stort, men det er også sådan, at hvis der var nogen, der ønskede at gå ind i det her for alvor, så kunne I også bare henvende jer til sekretariatet og lægge nogle ønsker ind i, hvad der er for nogle parametre, der skal være gældende for validering af tang. Og det er også det, jeg også lige, en anden ting, der også siger, netop det her med, at under fund, en anden parameter, vi kan have med af det her, for eksempel, nu siger sukkertang, hvornår finder man egentlig det? Fordi, at vi kender tidspunktet, hvornår for fundene, så kan vi også se på artsbeskrivelsen, det er i artsformen, man skal ind og se det. Ja, så kan vi se, så fænomenologien, hvornår er det, at den findes. Og tang er jo nok sådan, de fleste makroalger, de findes jo mere eller mindre hele året, men det er nogle af dem, der måske er mere artsbestemt end andre. Men det er altså for alle fund her, så bliver der først statistik over det, sådan det kan bruges. Det var sådan lige kort om hvordan man lægger fund ind. Er der nogle spørgsmål til det? Ja, hvis jeg nu har lagt en art op, som jeg ikke var sikker på, og så bliver den så valideret, og den får sådan, popper den så ligesom op i min app, eller hvad man skal sige, jeg siger, præcis. Nu er der nogen, der har reageret, sådan, så jeg kan få min nysgerrighed stillet, Så får man, så kommer der et tal op her, så står der notifikationer, så vil der komme et rødt mærke her, hvor mange notifikationer du har, og så vil der så for eksempel, hvis det er så vil der en rød boble ud for, hvis der er en kommentar, der kommer ind, eller hvis der er et nyt artsforslag, eller her. Så du kan prøve at se her, i går fandt jeg en slangetunge på
Peberholmen, og så var Irina inde og sige, den prik, den var ude på jernbanen, det kan da ikke være rigtigt. Og så kunne jeg jo konstatere, at jeg havde nok været lidt for træt, da jeg kom hjem, for det lagt ind og ikke været opmærksom på, at GPS'en driller mig, så jeg får rettet den ind og skriver så hurtigt tilbage, tak, og jeg havde rettet den. Så det er sådan, og så også, jeg kan sige, at det kan også være praktisk ting her, men det er også, hvis du har artsbestemt noget forkert, så får man en rigtig god vejledning til at lægge lige mærke til den og den detalje frem næste gang. Eller for at se, du kan se forskel på den og den art ud fra de her kriterier. Og husk lige, at når du har et ranokkel, altid at tage et godt billede af bærebladet, om det er opadvendt eller nedadvendt. Og så sådan en hel masse små fif. Altså det er en guldgruppe at sætte og kigge igennem også og se de her kommentarer. Og det kommer nu også et chatforum, at de organisationer, som har et fællesskab på arter, at der bliver der så også lagt åbent for, at man kan så også have et chatforum til, hvor man kan udveksle viden om, hvordan man kan bestemme. Altså artsbestemmelsen foregår ind under fund, når man har oprettet et nyt fund. Men man kan gå ind i fællesskabet. For eksempel her har vi Dansk Botanisk Forenings fællesskabsrum, hvor man så også har, hver gang man har en aktivitet, en bioblitz eller en aktivitet som årets urt eller sådan noget, så kan man gå ind her og se, hvad der er fundet, og en beskrivelse. For eksempel her i lørdags havde vi en tur til her på fællesskaber, for eksempel sige Kalgårddrev. Så er det sådan, at alle de fund, der er blevet fundet på den her tur ved Kundbyværket, alle der havde en mobiltelefon med, eller et digitalt kamera, og bagefter lagde det op, det blev lagt ind, og så de turdeltagerne, de lagde så i alt 143 artsfund fordelt på 86 arter ind på den tur. Og så kan man så gå ind og udforske præcis, hvor der er fundet hvad. Så kan sige, hvis man vil se, hvor den samlede bestand af den danske himmelblå lungeurt er, så er det simpelthen på det kort her. Så det kan I simpelthen se, det er på den strækning her af himmelblå lungeurt findes i Danmark. Og så kan man gå ud og se dem. Se alle billeder af dem. Så det er også sådan både, og det have et community på, og så er det også sådan, at så kan det også være sådan et chatforum, at man kan sige, hvordan kender man de forskellige lungeurtsarter fra hinanden. Og så kan man have en diskussion om det, så det ikke er på artsniveau, men man så måske, når man er inde og bestemme en art, kan henvise det chatforum omkring det. Ja. Tak. Hvad med, nu spørger Karen Lise her, hvis man nu har en masse gamle fund, eller gamle billeder, og man kan jo selvfølgelig godt huske, hvor man var henne i den, på den strand og så videre, det kan man også godt lægge op? Det kan man sagtens. Jeg ser for tiden, at der er nogen, der lægger ind for 2017 og sådan noget af planter og fugle og sådan noget fund. Og det er rigtig interessant jo. Og det er også, mange har tidligere brugt Naturbasen, som jo før at arten kom til, var den eneste sådan landsdækkende samling af fund på tværs af arter. Men det er jo et enkeltmandsejet foretagende, som desværre sælger sine fund, som privat har gjort dyrt til myndigheder, og som der ikke er den kvalitet i artsgodkendelsen. Så der er også mange, der simpelthen tager deres fund ud. Det er en, der hedder Peter Lind, der lige for eksempel har taget 25.000 fund ud og smækket det ind på en dag i Artdk ved et udtræk i et regneark og import igen. Det kan der faktisk gøre. Ja. Så
Og det var jeg prøvede faktisk også lige nu her at lægge et gammelt billede ind, og på min mobil, jeg har lige downloadet appen her, ikke? Og der gættede den faktisk, fordi så var sådan, dato, hvornår var det nu? Og så var jeg lige inde og kigge på billedet, men så kom jeg tilbage til appen der igen, og så kunne jeg se, jamen den havde faktisk gættet på den rigtige dag, så den henter data fra ens billede, så det er jo rigtig dejligt nemt. Ja, den henter data om tidspunkt og om position for billedet. Og jo flere fund vi får lagt ind, jo bedre bliver den kunstige og godkendt, jo bedre bliver den kunstige intelligens trænet. Og det kan jeg altså se, at den mangler simpelthen en trækkelig stor masse af billeder af tang, til at den har den samme sikkerhed på tang, som den har for eksempel på planter og fugle. Altså det er helt fantastisk, at man ser en eller anden, så på Peberholm i går, en lille bladroset. Hvad var nu det? Så sagde den, jamen det er da den spæd variation af agertidsel. Ja, selvfølgelig. Men jeg kunne ikke lige udenbart sige, at det var en tidsel, men når jeg lige slog efter og tænkte efter, så er det jo rigtigt nok. Så det kommer. Den bliver rigtig, rigtig god. Erik, når nu alle de her billeder i den nye guide findes, det er i orden med Karen Lise, som jo, jeg kan forstå, har taget den. Hvis hun så giver tilladelse til det, så vil de måske kunne overføres også. Præcis. Det er præcis det. Det var også det, jeg forstod, at det var Ruths tanke, det er, at under artsbogen her, når vi går ind på og søger på marine Marco. Skal jeg lige skrive rigtigt. Og så jeg bare tage. Nej, det undskyld artsgruppen her. Artsgruppen. Ja, men har det også en værdi, fordi det ved Karen Lise måske godt, men lige umiddelbart kan man jo ikke se på billedet, hvor det er taget henne. Men derfor kan man godt sige, det ved vi med sikkerhed af den der art, så den går ind i den kunstige intelligens, men vi ved så ikke lige lokationen måske. Nej, og det betyder ikke noget, fordi det går ind i den kunstige intelligens, plus det er også sådan, at når du indsender et fund, så kan du se, det kan jeg lige prøve at gå tilbage igen, det her, det der gik galt før. For eksempel, så tager jeg den her. Karen Lise skriver sig, at hun har faktisk lokationen for næsten alle billederne, så det er jo fantastisk. Det er helt fantastisk. Det gør det kun endnu bedre. Se her, nu kommer der med her skøre forslag, udtørtet ledtang. Og så er den går ind og siger, hvad er det, der ligger i artsdatabasen nu? Og det er så det her billede, som den synes, det er det bedste. Men det vil så sige, at hvis jeg nu skriver lærtang i stedet for. Men det er ret smart, at du kan klikke på det billede der, så du kan se, billedeksemplar, som du synes, du er enig med det der. Og det vil så hvis det kommer ind, så kommer Ruths billeder ind her som det første. Ja, super, fordi de er verificeret og så videre. Hvis de er verificeret, så får Ruths billede status af artsbilledet. Og så kan brugers billeder komme ned under som yderligere eksempler. Så det vil være en kæmpe hjælp til en mere sikker bestemmelse. Og det er sådan, altså, at tilsvarende blev lagt ind på biler. Så derfor er sådan en som mig, som stort set ikke ved noget om biler, jeg tager godt selv og kaster mig hen over validere, fordi at det er så præcise billeder og med beskrivelser for detaljer, man skal lægge mærke til, at man behøver ikke at være billedekspert for at se, at det her er en lakrød vejbile. Og det samme burde jo være med tang. Altså Ja. Karen Lise skriver så faktisk her, at Ruth Nielsen har været igennem alle hendes billeder, og der er mange. Og så vil det vel svare til en eller anden validering, og hun har sorteret dem efter navn og det hele, så det kunne være super fint at få Karen Lises billeder, som er blevet valideret af Ruth, ind og ligge.
Ja, og de kan masseimportere, så det er bare at tage fat i Inge-Lise, ring ind til sekretariatet og sige, at I godt vil have hjælp til at få dem lagt ind. Så det behøver ikke til at gøre selv. Det vil sekretariatet inde på Statens Naturhistorisk Museum gerne hjælpe til med. Og det er jo også lækkert, fordi det kan jo være et stort arbejde, at skulle sidde med. Det lyder dejligt, skriver Karen Lise. Ja. Så har jeg også et spørgsmål, men jeg tror måske lidt, jeg fik svar, ikke? Fordi nu sagde du, at I havde været ude i en gruppe mennesker, og så havde I været ude på stranden, og så har I fundet nogle forskellige urter og et eller andet, og lagt ind. Og så har det bare sådan et, men altså selvfølgelig, folk skal måske ikke lige tage den lige præcis den samme tank, men der er spørgsmålet sådan lidt, jamen, altså hvad har mest værdi? Det er vel både det her med, at man kan se, hvor kan jeg gå hen og finde de her forskellige arter henne, altså lokationsmæssigt, men det er vel også, som du siger, fordi den kunstige intelligens også ligesom skal have noget at arbejde med. Så det, at forskellige folk tager, måske ikke lige den samme tang, som alle står og fotograferer, men at man på samme strand finder forskellige tang, som måske ligger lidt og krøller lidt anderledes og så videre, og så simpelthen får lagt de der billeder op, i stedet for at nogen siger, jamen den har jeg taget billeder af, den behøver vi ikke at lægge op, men det har vel en værdi at få lagt det op alligevel. Det har præcis en værdi. Og det er også det, der motiverer, altså at det er også at det er fonden, der betaler bag her, det vil de gerne betale serverplads til. De har ingen betænkeligheder om, at det bliver lagt for meget om, tværtom, fordi de vil gerne have så godt et billedmateriale til at træne kunstig intelligens på og registrering. Og så er det også det, at det er også en jo flere, der får lagt ting op, og som de siger, om de har deres fund liggende på art.dk, så får de også ligesom en interesse for naturen, og det betyder noget for dem. Så det har også i forbindelse med citizen science og sådan noget, så har det også en værdi, at man får motiveret folk til, at det er fint, at de lægger deres egen mere eller mindre uhjælpsomme fund op også. Og man kan vel også sige, altså nu, hvis jeg er på vej ned til stranden, og jeg går fra en eller anden parkeringsplads og går igennem noget natur, og ser 3 fugle, og ser 2 arter af et eller andet blomster, som jeg måske ikke kender, og 3, som jeg kender, så har det jo også værdi, selvom jeg egentlig er på vej på tanktur, ikke? Og så behøver jeg egentlig ikke at sige, jeg har ingen anelse om, hvad det er. Altså, men simpelthen få lagt billedet op, hvor lokaliteten, så er der nok nogle andre, der skal finde ud af, og komme med navnet, ikke? Jo, præcis. Det er sådan, det virker. Så det var simpelthen det. Det var et fantastisk værktøj. Det var virkelig godt. Ja. Erik, nu siger du, der er fonde bagved, og det er også godt. Er der nogen tidshorisont på, hvor lang tid det her har penge til? De har lige fået en 3-årig bevilling mere. Okay, super. Og det er kommet for at blive. Det er ingen tvivl om. Det lyder også sådan, men stadigvæk så. Ja. Så men altså, det er, altså driften, det er Miljøstyrelsen, der står for det. Men det er hele tiden stadigvæk nye ønsker til videreudvikling af det, og det er fondene, der spytter i kassen til det, og det har de lagt et større millionbeløb på bordet til ramme til de næste 3 år. Og så er det hver år, der er så alle de grønne organisationer, der indgår i Artsrådet, som er med til at prioritere de forskellige udviklingsønsker, der er. Ja, det er jo rigtig godt almennyttigt formål i hvert fald. Det er ingen ja. Kan Lise spørger også, vil det så sige, at Naturbasen og alger, eller alle arter, eller arter.dk ikke er koordineret? Ja, desværre. Altså, det er jo fordi, at, som jeg sagde, at Naturbasen er en privat mands ejendom og økonomiske interesse. Så har han ikke villet stille data til rådighed. Og de 40 andre naturbaser, som for eksempel DOF-basen, altså ornitologernes base og svampeatlas, så de er jo alle sammen stillet alle deres kæmpe store datasæt gratis til rådighed. Men han vil have en eller anden større beløb, fordi det er jo hans privat forretning, der er afhængig af det. Og det der Naturstyrelsen, eller Miljøstyrelsen jo sagt, at det kan de ikke. Det er skævvridning.
Men jeg tror, altså sådan som det er, kan se det nu, at folk flygter væk derfra, så er det et spørgsmål om, at han nok skulle slå til søren og slå til og finde en anden mindre handel, og så sælge værdien af hans artsbog i den, i stedet for eksempel. Ja. Men så desværre så er det et stridsmål, men Miljøstyrelsen og Artsrådet bagved, de siger, at den kamp vil de simpelthen ikke tage nu, fordi de har kommet et klart udspil, sådan er reglerne, og så må han gå planken ud. Ja, det skal vi heller ikke diskutere her, for den her video bliver lagt ud offentligt. Så. Undskyld. Ja. Men det var godt set fra. Undskyld. Ja, det ved jeg ikke, om vi skal klippe fra. Det må du lige vende tilbage til bagefter. Det tror jeg nok, at vi kan klippe ud bagefter. Ja, det må gerne klippe ud. Ja. Men det er den eneste signifikante base, der ikke er integreret i Arter.dk. Ja. Jeg vil lige nævne, jeg deler lige min skærm her, fordi nu er Ruth Nielsen blevet nævnt rigtig mange gange. Og så vil jeg bare lige til videoen her lige sige, at Ruth Nielsen desværre er gået bort for nylig her, og 80 år gammel, og det var hende, der var rigtig god til at bestemme alger. Hun lavede det her kæmpe værk her, Danmarks havalger, for et par år siden, der også blev oversat til engelsk. Jeg sidder her med nogle eksemplarer af dem. De er desværre udsolgt på dansk. Det kan være, at man stadig kan få den på engelsk. Men nu er der simpelthen, Ruth fik faktisk lavet sådan en visuel guide, som er baseret på det her meget store værk, men er sådan lidt en feltguide, man kan tage med og printe ud og tage med ud, når man nu skal gå og bestemme tang. Og jeg viser her, det er 146 sider med en art på hver side. Så den er ligesom nem at have med sig, hvis man vil prøve at nørde selv i det og bestemme arterne. Jeg har lavet et QR-code der, man kan tage et foto af, hvor man så kommer til Tangnetværkets hjemmeside, hvor den simpelthen ligger nu, den her guide, til at man kan downloade den, og som der er skrevet, det tager lige, man skal lige være tålmodig, det tager lidt tid, det er et stort værk med mange billeder, så det fylder en del. Så kan jeg også lige nævne, at vi har nogle sponsorer til de her tangnetværksmøder, vi har, som jo både er online og så videre. I kan se sponsorerne her, Falconi Mare, og det er Læsø Tang, det er Melissa, og det er CP Kelgo. Og hvis man gerne vil donere lidt penge til, det er gratis at være medlem, det er gratis at lytte med, men hvis man gerne vil donere lidt penge, så kan man gøre det på den her mobile pay, og man skal huske også at skrive boks, før man skriver nummeret her i sin mobile pay. Men jeg ved ikke, om der er flere spørgsmål til arter.dk, det her oplæg. Det tror jeg ikke, der er. Men så vil jeg i hvert fald sige rigtig mange gange tak, Erik. Velkommen. For introduktionen her. Jeg har allerede fået downloadet appen, og har fået uploadet et billede allerede. Det var godt nok en ugle, jeg tog et billede af for nylig, men nu, og jeg aner ikke, hvad det er mere end en ugle, men det kan jo være, at der er nogle andre, der kan byde. Ja, det kan være godt at finde det ud af det. Yes, det er i orden. Og Karen Lise skriver også mange tak. Det var meget spændende. Ja, det var meget spændende, og det var rigtig mange informationer på én gang, så jeg synes også, det er godt, at vi får den lagt ud, så man kan sætte sig ned og se det en gang til i fred og ro. Men jeg synes det også, at mange af faciliteterne på Arter.dk er selvforklarende og god hjælp. Så jeg synes, det er fantastisk arbejdsredskab. Ja, det må jeg virkelig sige. Ja, det skal jeg nok få brugt. Tusind tak. Tak for jer, der deltog. Hej.